kommer du lidt med igen. Ja, en fejl er der, hvad? Hvor? Ja, for du får den ikke helt ind. Det tror jeg ikke på. Nu tror jeg kommer over nu. Men hvor meget vil du væde? Det ved jeg i princippet aldrig. Hvor meget vil du væde? Hvad? Du kan ikke komme efter dem. Kan du? Han kan godt bruge den der blokvand der. Den står rigtig dårligt der. To sekunder. Hvorfor er der ikke pande på? Det er et eller andet der. Der er ingen lyd på lille bjørn. De er garvede. De er garvede, hva'? Ja. Han er garvet. Har du set dine aksler derhen? De drejer bare rundt, selv hvis du er stille. Er det tæt på? Det er godt, det er på 10 minutter, hva'? Ikke nogen siger, at jeg skal bruge din telefon til at ringe til hende. Jeg må bare ringe til dig. Det koster også. Jeg kan godt begynde at ringe til dig. Jamen det koster jo det koster det samme end sidste ende. Ja. Jeg betaler jo også for hendes telefon der nu. Jeg synes, du kommer længere ud nu. Jeg synes, du kommer længere ud nu. Nu skal jeg bare efter den igen. Det er det, vi kalder stall. Så kommer den. Nu er den der. Det er godkendt. Er det andet batteri ladet op også? Er det andet batteri ladet op? Ja. Vi kan ikke køre. Og du gør sådan ud. Hvad gør jeg? Hvad er det, der siger sådan?